Jakob Michaelsen, hvordan synes du kampen gik i dag? Vi er først og fremmest rigtig glade for de tre point. Jeg synes faktisk, vi spiller en god første 25 minutter, så længe vi spiller 11 mod 11 på en super plan herinde. Der holder vi os til konceptet. Så er det som om, at efter vi bliver 10 mod 11, altså efter Randers fra en mand i år undertal, så bliver det febrilse, der kommer lidt pres på os. Vi får noget heldigvis reddet af til pausen, og starter egentlig også anden halvleg, som vi skal, og så kampen ligger og vipper, der får vi så får vi så den scoring, så det var rigtig, rigtig dejligt. Til sidst der var vi bare takke vores målmand for, at vi kunne redde stormen af, for der lavede Randers et godt tryk på os. Så det var en super dejlig sejr i dag, og drengene skal ros for de første 25 minutter, hvor vi spillede rigtig, rigtig godt, og ros for, at resten af kampen, der blev der i den grad fejlet igennem. Vil du sige, at I vandt kampen på grund af Randers, I fik rødt kort? Nej, tværtimod er det faktisk, at vi er bedst af kampen af 11 mod 11. Så er det som om, der kan vi spille frit, og der er pres på Randers. Så er det som om, efter den hedder 11 mod 10, så er der et forventningspres på os også. Og det var vi ikke ret gode til at løse resten af første halvleg. Vi løser fint i anden halvleg. Så det røde kort til Randers havde ikke noget at sige, som jeg ser det. Nu så jeg så tv-billederne, hvor Danilo han får rødt, men hvad siger du til det? Jamen, Danilo spiller en super kamp i dag, men det bliver bare overskygget, at han laver en verdensklasse dumhed. Den er fuldstændig klokkeklar, direkte rødt, lige så korrekt som Lasse Riises i øvrigt er. Og det er bare for dumt, når man spiller en god kamp, at man så laver sådan en dumhed der, når man er træt. Det var ærgerligt, for han spillede en super kamp, og var vel indtil da banens bedste. Hvordan synes du, de første tre kampe her er gået? De er vel gået næsten som forventet. Vi spiller en meget klog fodboldkamp mod Skive. Holder dem stort set fra chancer og vinder 2-0 mod en af vores direkte konkurrenter. Derefter så møder vi to af Superliga-aspiranterne, hvor vi bliver spillet på røv og albuer nede på Vejle Stadion og taber fuldt fortjent 4-0 på en dag, hvor vi leverer langt fra det, vi skal. Uden hjerte, uden idé og vigtigst alt ekstremt dårligt på bolden. Og så i dag, det var lokalt derby mod storebror, og der får vi en dejlig sejr og tre point. Så seks point i tre kampe, det kan vi ikke klage over i Hobro.